Vi har nogle manuelle bevægelser, hvor medarbejdere trækker rundt på buer, som vi så plukker varer i. Og en væsentlig del af deres arbejdsgang er bare at transportere de her buer. Så hvis vi kan på en eller anden måde automatisere det, så vil vi jo få både en medarbejdermæssig bedre, kan man sige, arbejdsdag med mindre slid. Og samtidig med det kunne det også være, at der kunne ligge en enkelt optimeringspotentiale eller to i det et eller andet sted. Formålet med det her projekt er at lave en proof of concept løsning på, hvordan vil den her nye teknologi kunne anvendes i et miljø og et domæne som her på Arla. Det vigtigste for samarbejdet i det her tilfælde har været at se, at MIR-robotten i det her tilfælde, men generelt set mobilrobotter, er nemme at sætte på jorden og få til at køre. Du har den her simple lille robot og så en tablet, som går på det trådløse netværk, og via en feature i den, så indlærer du et område, så den selv genererer sit eget kort, og bagefter så går du ind og peger nogle lokationer ud, som du vil have den til at køre imellem, enten som noget, man kalder den til, eller hvor den bare fast kører som en bybus rundt til hver eneste lokation. Og det gør, at man kan tænke løsningen ind virkelig mange forskellige steder, uden at skulle tænke i, at jeg skal installere det ene og det andet, og jeg skal lave særlige løsninger. Den kan bevæge sig mellem mennesker, den kan køre, hvor du har lyst til. Udfordringen i det her projekt ude ved Arla, det er, at deres produktionsmiljø er kendetegnet af en meget høj grad af dynamik, og hvor den mobile platform bruger sin laserscanner til at kigge på sine omgivelser med. I og med, at omgivelserne er meget dynamiske, så betyder det, at de objekter, som den har brugt til at bygge sit kort med, kan forsvinde eller kan ændre plads osv. Og så har den svært ved at finde vej. Derfor har vi kigget på blandt andet teknologier såsom loftsnavigation og visuel odometri for netop at forbedre dens evne til at køre rundt i dynamiske miljøer, som man finder blandt andet herude.